jeg var en lille pige med lyst og krullet hår, spurgte jeg min far, skal vi ikke køre en tur? Så sagde min far, god idé, min datter, men hvorhen? Jeg svarede, lige meget, bare ved at køre i for høj fart eller for lav fart. Så sagde min far, så kører vi i middelfart til middelfart, brugernes by, I altså far. Der er butikker overalt, du kan købe mælk og salt og spise på restaurant, slappe. Her er en slikbutik, og du kan også spille musik. Der er noget for en værn, det kan da ikke være så svært. Her i middelfart, brugernes by, der er temmelig rart. I brugernes by, skulle vi finde os et sted, må det simpelthen være i middelfart. Middelfart, middelfart. Så sagde jeg til min far, I far, her vil jeg altså gerne bo. Kan vi ikke godt det? Så sagde min far, det kan vi da godt, min pige. Men nu skal du høre, jeg vil gerne vise dig middel for kulturø, hvis du har lyst. Så sagde jeg, det vil jeg da vildt gerne, far. Der er Ole Bole Skole, du kan købe dig en kjole, du kan